Jamen altså, jeg vil fortælle lidt om besøg. Jamen nogle gange så var børnene med, og andre gange jamen, så var det kun konen, der kom. Og jamen altså, og det var jo, når konen var her, jamen, så var det jo snak, og man sagde hygget, og kysset og krammet, og det resulterede jo i, at man skulle selvfølgelig også have noget sex jo. Og jamen altså, jeg kan huske, vi lagde bare en lag på, og lagde op og ned af hinanden, og nød hinanden, og fik noget skønt sex, og ja, nogle gange var det dejligt, og andre gange var det ja, bare lige på og hårdt, og det skulle afsluttes. Og jamen, skulle man bruge kondomer, jamen så var der kondomer heroppe. Og jamen, nogle gange så var det sgu koldt og kynisk, ikke? Og hvis man havde diskuteret eller et eller andet, ikke? Og, jamen, så var det sgu ikke lige det helt søde vaniljesex, men altså... Og så jamen, andre gange, så var det rigtig, rigtig skønt at ligge og nyde sin kone og kæreste. Ja, og man havde en time, og det skulle jo foregå på en time, og man skulle have snakket og alt sådan noget. Og det gik faktisk rigtig hurtigt som en time. Så. Men så foregår det var faktisk, ja. Og man tog tøj på igen, og fik en sodavand og sagde snakket, så var det overstået, og man har fået taget trykket og glade og komme op på afdelingen og godt humør og glæde sig til det næste besøg. Så ja, mere er det faktisk ikke at fortælle om det.